Så vi skal bare gå og lyve for hinanden, nej, som du hele tiden gør, hva'? Nej, jeg siger bare, at det ikke alt, man behøver at fortælle til hinanden. Nej, men hvor går grænsen så, ikke? Du er nødt til at give mig et eller andet. Jeg ved det ikke. Du bliver bare nødt til at stole på mig. Så du ligger og så tænker på Kasper, når vi er sammen? Nej. Jo, du gør jo. Nej. Du er så fucking ulækker. Du ligger og tænker på Kasper, ikke? Nej. Jo, du gør. Det gør du. Jo, du gør. Det gør jeg ikke, Simon. Vil du gerne vide, om jeg ligger og tænker på andre? Nej. Lige du var gået ud med Kasper, så endte den røde hud og spurgte mig, om jeg ville tage med hende. Og hvad svarede du så? Sagde, det gider jeg da ikke, fordi jeg har dig. Og? Men efter jeg så dig med Kasper, så fortryder jeg lidt, jeg ikke tog med hende hjem. Okay, fint. Jeg fortryder også, at jeg ikke tog med Kasper hjem. Hvad siger du så der, altså?